Som I kan læse frem til i opgave 1 og i overskriften, så handler dagens emne om programmering. Og til programmering, der skal man lave koder, som ligesom er baggrunden for både hjemmesider, men også alle mulige andre former for teknologi. Og det, jeg vil give jer, det er et indblik i, hvordan at de her koder ligesom er bygget op. Og for at vise et eksempel på, hvordan at den tekstbaserede programmering den ser ud, så har jeg nævnt et eksempel her i slutningen, og det vil jeg godt lige prøve at vise jer. Hvis nu man går ind på en hjemmeside, som for eksempel DMI's vejrudsigt, så kan man med et højreklik åbne den her menu og klik vis sidens kilde. Så kommer man ind på den kode, som ligger til baggrund for DMI's hjemmeside. Prøv lige mærke til, at der står HTML, som også er nævnt i teksten inde i opgaven. Og det her, det er tekstbaseret programmering, hvor koder er sat i linjer til ligesom at udføre en eller anden funktion. Det her tekstbaseret programmering, det er avanceret, og det er svært at gå til. Så jeg har valgt, at i stedet for, at vi skal beskæftige os med den, så skal vi lave det, der hedder blokprogrammering. Og blokprogrammering, det vil sige, at der er nogle af tingene, der ligesom er programmeret i forvejen. Det vil sige, at vi kan nøjes med at trække og slippe fra en menu, eller simpelthen vælge nogle funktioner til så at sætte et eller andet i gang. Det er en rigtig god øvelse for både den erfarne programmør, men faktisk også begynder programmøren at sidde og arbejde med det her blokprogrammering, fordi at man kan faktisk lege med det, man kan gå til det med en innovativ tilgang, hvor man eksperimenterer med at få koden til at være succesfuld. Og så skal man også ind og vurdere, hvis koden er gået galt, så skal man kunne vurdere, hvor var det, at koden den slog fejl. Så der er faktisk også en del tålmodighed forbundet med at lave programmering, fordi at man er nødt til at prøve sig frem. Det program, som I skal eksperimentere med, det ligger der et link til her, et link til programmets spil på programmeringsspillet. Og så kommer I ind i et spil, hvor man skal få en robot igennem en bane ved at kode dens vej. Og måden vi programmerer den her robot, det er ved at vælge ud fra en menu, hvad det er for et mønster, hvad det er for en kode, den skal følge for at komme fra det ene grønne felt til det andet grønne felt. Man kan vælge mellem fire retninger, højre, venstre, op og ned. Og det første, jeg vil sætte min robot i gang med, det er at gå fremad for at komme ud herfra. Og jeg vælger, at den skal gå to frem. Så kan jeg tælle mig frem til, at den skal 1, 2 til venstre. Så står jeg her. Så siger jeg 1, 2, 3 op. Så vil jeg gerne 2 til venstre. Og så vil jeg 1 op. Og så vil jeg 1, 2, 3, 4 til højre. Og til sidst en ned for at komme i mål. Så er det tid til at prøve koden. Man trykker start hernede. Se, den første del af mønstret, den første del af koden, den var god nok. Men da jeg når hertil, der begynder jeg at gå for langt frem og rammer væggen. Det gør, at man mister et af sine liv. Man har tre liv her på batteriet. Og man skal være opmærksom på, at hvis man bruger alle tre liv, så bliver hele koden slettet, og så skal man starte forfra i den enkelte bane. Det øvelsen er nu, ifølge den her trial and error, altså prøv sig frem metode, at man prøver indtil der opstår en fejl, og så løser man fejlen. Det er, at jeg kigger i koden, hvor meget det gik galt. Jamen jeg startede med at gå to frem, det var sådan set godt nok. Så gik jeg to til venstre. Det var også godt nok. Så gik jeg 3 op. Det var også i orden. 2 til venstre. Ja. Men så er det her, at fejlen den opstår. Fordi her skulle jeg kun være gået en enkelt opad. Så kan vi prøve igen. Og sådan. Nu er banen gennemført. Og som en del af den her opgave, så vil jeg have, at I noterer jeres antal point inde i skemaet herinde.
Og der skal I være opmærksom på, at jeg har faktisk lavet en minimumsbegrænsning på nogle af dem. Den første minimumsbegrænsning, det er 1000. Og det er for, at man ikke gør koden så simpel, at man kun går fra den direkte vej fra den grønne op og så til den anden grønne. Man er så også nødt til at opnå pointkravet for, at målet eller for at opgaven den er løst. Når I trykker videre, så er der i alt 8 baner. Og en ting, I skal være opmærksom på, det er, at i nogle af banerne, der kan man ikke nøjes med at gå. Der skal der faktisk også justeres på walk, at den skal laves til noget andet. Men i den her bane 1, der er det ikke aktuelt. Men I skal vide, at den kan I også klikke på, når I kommer længere frem. Jeg ønsker jer rigtig god arbejdslyst. Jeg håber, at I får noget sjov med det.